Hej og velkommen til den her video. I dag laver vi en lille blog, mig og Mathias. Og ja, det er vores nye kanal, Lukas og Mathias. Men det kommer måske bare til at hedde MR. Nej, Lukas og Mathias kanal. Vi finder ud af, hvad den hedder. Ja, det finder vi ud af. Og så lægger vi også lidt link til min egen kanal nede i beskrivelsen. Præcis. Nå, men nu får I lov til at se Mathias. Hej så, det er så mig, der er Mathias. Det er så også mig, der har den der anden kanal, der hedder MR Mellemrum Rapper. Og det er hyggeligt at lave videoer. Og ja, nu så skal vi så lave YouTube-video sammen, mig og Lukas. Det er så første gang, jeg sådan rigtig har en kanal sammen med en person. Udover at jeg har faktisk haft en før. Men det var bare én video, vi lavede op, og så stoppede kanalen ligesom bare. Men ellers var det bare... Men hvis I har lyst til at se Mathias kanal, så er link nede i beskrivelsen. Ja, selvfølgelig. Nå, jeg skal i hvert fald lige hurtigt udenfor, så kommer du med? Ja, vi vlogger lige. Ja. Vi vender tilbage lige om lidt, og så går vi udenfor. Er det ikke nogen hemmelighed, vi ryger så? Men så er vi på vej udenfor. Så ja. Jeg åbner lige godt døren her. Men nu får jeg lov til at se mit trylletrik. Jeg kan få en smøg i hånden. Om 3, 2, 1. Bum. Så har jeg en smøg. Og ja, jeg har selvfølgelig ikke nogen lighter. Så er jeg sgu i smøget. Det er fandme fedt, mand. Hvor er du dum? Kan du ikke lov at gøre det samme med mig? Jo. Kom her. Jeg bruger mine ildfingre. Sådan. Perfekt. Så har du sgu kraftedeme med til. Det her, det må godt kunne se, så bliver det fjernet fra YouTube. Hvad snakker du om? Vi skulle da selv børn. Nej, det er ikke. Nej, det hører de ikke. Som jeg sagde lige før, jeg er 16, og ja, jeg bliver snart 17. Ja, jeg er også 16 og bliver snart 17. Så ja. Jeg er født 2008, det er pige. Som jeg sagde lige før. Jeg er født 2006. Et eller andet fucked up tal. Så jeg bliver snart 16. Så. Vi skal også Smadrer dem bare. Tak fordi I så den her video. Ja, tak fordi I så med, mand. Og håber, de har nyt at se den. Altså, det vil være utrolig fedt. Ja, husk at like og subscribe. Ja, husk at like og subscribe.